Tusind tak for det. Så vil jeg skynde mig at tage det og sige tak for invitationen. Jeg har glædet mig rigtig meget. Det er bestemt ikke første gang, at jeg deltager i lægedagene. Det har jeg gjort i en årrække, men det er til gengæld jo første gang, jeg er her og tale som sundheds- og ældreminister. Og åbningen i år er jo på mange måder noget særligt. Den markerer Lægeforeningens 25 års jubilæum. Et stort tillykke med det. De mange år vidner jo i hvert fald om, at I har fundet et koncept, der må siges at være langtidsholdbart. En unik form for fokus på faglig udvikling og kurser, hvor I kan netværke og drøfte fremtidsperspektiverne for faget. Jeg har haft lejlighed til sådan at smuglæse lidt i kataloget for lægedagene og kan se, at årets hovedtema har overskriften Almen praksis, hvor er vi på vej hen? Det er på mange måder et rigtig godt valg, fordi det er vigtigt, at vi alle sammen tager drøftelserne og diskussionerne om, hvad det er, vi vil med vores fælles sundhedsvæsen. Vi skal tage drøftelserne internt og med hinanden, hvor vi er på vej hen, og hvad kan vi forvente af hinanden, hvad skal vi forvente af hinanden. Vi har på mange måder et sundhedsvæsen, synes jeg, der fungerer rigtig godt, og som vi alle sammen kan være stolte af. I og jeres mange dygtige kollegaer på sygehusene og i kommunerne, lægerne, sygeplejerskerne og andet sundhedspersonal og faggrupper har med jeres store faglighed og indsats i det daglige arbejde medvirket til at på mange måder opbygge et sundhedsvæsen, der kan måle sig med de allerbedste i verden. Men ligesom verden ikke er nogen konstant størrelse, så ændrer vilkår sig, ligesom at behovene ændrer sig over år. Og det er derfor heller ikke et valg at vælge at stå stille. Vi har fra regeringens side peget på en række områder, hvor vi mener, at der er behov for ændringer. Vi har samtidig sat trumf på ved at prioritere et løft af sundhedsområdet med 2,4 milliarder ekstra til næste år. Ikke alene til sygehusene, men i høj grad jo også til det fokus, vi i fællesskab gerne vil have på det nære sundhedsvæsen. Først og fremmest vil jeg nævne hele ældreområdet, hvor vi står over for en række udfordringer, og hvor der i den grad jo er behov for at skabe en bedre og langt mere sammenhængende indsats på tværs. Det er måske også en af de væsentligste årsager til, hvorfor at regeringen nu her for første gang har valgt at samle sundheds- og ældreområdet i et ministerium i forhold til bedre nu at kunne få mulighederne for at arbejde på tværs. Og selvom jeg godt ved, at målet om et mere sammenhængende og bedre sundhedsvæsenet ikke løses ved, at vi får et samlet ministerium, så er det i hvert fald et skridt på vejen i forhold til, at indsatsen nu bliver samlet i forhold til nogle af vores allersvageste ældre medborgere, i stedet for at være delt imellem et hav af ministerier. Vi har nogle store ambitioner for udviklingen af området, og jeg er sikker på, at I jo om nogen kender til de her udfordringer. At der bliver flere og flere ældre, og selvom mange ældre, og heldigvis for det, klarer sig rigtig godt, så bliver der også flere syge ældre. Ikke mindst I kender den ældre medicinske patient med komplekse sygdoms- og plejeforløb, som ligger længe og måske også unødigt i en sygehusseng, og hvor mange har unødige indlæggelser og genindlæggelser, der kunne have været forebygget, hvis vi i fællesskab var bedre til at sætte tidligt ind og bagefter at følge bedre op. Det er også en af baggrundene for, hvorfor vi fra regeringens side har valgt nu at sætte gang i arbejdet med en national handlingsplan for den ældre medicinske patient, og hvor vi med vores finanslovsforslag har lagt op til at afsætte 2 milliarder over de næste 4 år målrettet ældre patienter. En af indsatserne i forhold til målet om at skabe den bedre sammenhæng for ikke mindst de ældre medicinske patienter, som jeg vil fremhæve som et eksempel på noget, vi allerede nu har opnået enighed omkring i Folketinget, er indførelsen af en fast ordning med fast tilknyttede læger på plejehjemmene. Her har vi allerede nogle rigtig gode erfaringer, som vi kan bygge videre på, og vi har nu i en bred aftale i Folketinget afsat 100 millioner kroner over de næste 4 år, så den sundhedsfaglige behandling for nogle af de allersvageste borgere, som bor på plejehjem, kan løftes. Jeg forventer mig meget af den
ordning, og jeg er rigtig glad for, at I som organisation har meldt positivt ud og støtter op om det her initiativ. Så vil jeg nævne demens som et andet af de største og mest komplekse udfordringer, vi står over for fremadrettet. Ikke mindst selvfølgelig først og fremmest for den demente selv og de pårørende, der skal leve med sygdommen i dagligdagen, men også for jer og mange flere, som hver dag er med til og skal være med til at løfte indsatsen for nogle af de mennesker, der selv har svært ved at sætte ord på deres behov. På det område skal vi styrke indsatsen og blive klar til de udfordringer, vi allerede nu jo ser komme i stadig stigende hastighed. Og det er også baggrunden for, at vi har besluttet at lave en ambitiøs national demenshandlingsplan, hvor vi netop har afsat 470 millioner kroner til at kan føre den ud i livet. Og hvor vi nu her starter med at gå i gang med en bred og inddragende proces med alle aktører på hele det her område, frem for på forhånd at have trukket en eller anden hurtig løsning i en automat på Slotsholmen. Der håber jeg ikke mindst også, at I vil være med til at sætte jeres præg på den vigtige dagsorden. Min ambition er, at vi skal op og være i liga med nogle af de store lande, som har sat demens højt på dagsordenen, og hvor vi i Danmark har rigtig gode muligheder for at kunne nå endnu længere ved at gå forrest. Men der er også andre områder end indsatsen i forhold til ældre og demente, hvor vi kan og skal forbedre os. Hele kronikerudfordringen, kræftområdet, for at nævne nogle eksempler. Også på områder, hvor vi er blevet bedre, men hvor vi stadigvæk halter bag efter vores nordiske naboer. Hvis vi skal undgå at gentage nogle af fortidens fejl, blandt andet på kræftområdet, og det skal vi, så kræver det også, at vi nu her på et tidligt tidspunkt sætter gang i det arbejde, som skal sikre os, at vi ikke bare i morgen og i overmorgen, men også om 5-10 år, får gearet sundhedsvæsenet på alle niveauer til at kunne håndtere den udfordring, som vi ved kommer på kræftområdet med et stigende antal patienter, med det klare mål også fremadrettet og kan sikre danske kræftpatienter en behandling af højeste faglige kvalitet. Vi har i gang sat arbejdet med det faglige forarbejde nu her til en kræftplan 4. Planen den skal bygge op på den række også af cancerinitiativer, der allerede er vedtaget jo, og som blandt andet også skal være med til at forbedre jeres muligheder for at kunne sikre hurtig udredning af patienterne. Det var bare nogle af de få og overordnede ord omkring regeringens politiske prioriteringer på sundhed, og dermed også jo, hvad blandt andet I kan forvente af os, hvad I kan holde os op på, og hvad I også kan måle os på. Men der er ikke nogen af de ting, jeg nu har nævnt, der kan gennemføres uden jer. Min overordnede forventning til jer er derfor også, at I tager med på den rejse videre frem. Jeg kan se i PLO og DSAM jeres fælles visionspapir for almen praksis frem mod 2022, som jeg også har haft lejlighed til at smuglæse lidt i, at I på side 2 har sammenfattet jeres tilgang til kerneværdierne i almen praksis til, at I har en biopsykosocial humanistisk eksistentialistisk tilgang. Den var svær, og måske det også kunne sige sådan lidt mere enkelt. Jeg tror, jeg vil sige en helhedsorienteret tilgang, selvom jeg selvfølgelig godt kan høre, at det ikke lyder sådan helt lige så raffineret som det andet. Men I er jo de sundhedspersoner, vi går til først alle sammen som danskere, når vi har et sundhedsproblem. En vigtig del af jeres ekspertise består i at tolke og forstå de ofte vage symptomer, som borgerne kommer med, og kunne reagere og iværksætte den rette behandling eller henvisning. Og den rette behandling er jo nogle gange bare at blive hørt i en kaotisk periode i ens liv, hvor jeres dør er den eneste, som der ses åben. Vi kommer også til jer, når vi har været indlagt på sygehuset, og hvis vi har behov for hjemmesygepleje eller i et andet kommunalt sundhedstilbud. I har altså den brede og tætte kontakt til jeres patienter. Og så har I alle forudsætningerne for at kunne levere den helhedsorienterede tilgang til borgerne, som er nødvendig i et moderne og også mere og mere komplekst sundhedsvæsen. Så hold fast i de grundlæggende faglige kvaliteter i møde med patienten ude i klinikken, for I er også en del af et samlet og samarbejdende sundhedsvæsen, hvor patienterne ofte vandrer mellem jer, sygehuset og kommunen.
Og jeg kan næsten også garantere, at der fremover vil være et stedigt stigende fokus på, og også forventninger til det nære sundhedsvæsen, og dermed samarbejdet imellem almen praksis, kommunerne og sygehusene, og dermed hvordan vi formår at løse de udfordringer, som vi står overfor. Det er vigtigt, at vi danner os et samlet overblik over udfordringerne og de mulige løsninger, og det er derfor, at vi også fra regeringens side har aftalt med landets kommuner og regioner, at vi nu i gang sætter et udvalgsarbejde, der skal lave en samlet plan for det nære og sammenhængende sundhedsvæsen. Jeg håber, at vi igennem udvalgsarbejdet kan få nogle gode og konkrete og ikke mindst konstruktive bidrag og forslag til, hvordan vi kan få de løsninger frem, som vi har behov for. Udvalget kommer til at bestå af statens repræsentanter og kommunerne og regionerne, som jo i henhold til lovgivningen har ansvaret for at sikre borgerne de nødvendige sundhedstilbud. Men i de praktiserende læger og andre, der arbejder i det nære sundhedsvæsen og i den grad spiller en nøglerolle, vil naturligvis blive løbende inddraget og tæt inddraget i det kommende udvalgsarbejde, som jeg forventer, at alle parter tager konstruktivt del i. Det overordnede formål med udvalget er naturligvis at sikre en bedre sammenhæng og kvalitet for den enkelte patient. Og lige bag ved ordet sammenhæng ligger for mig også kravet om systematik og struktur. Vi skal vide, hvad den kommunale hjemmepleje kan, og I skal være sikre på, at kommunerne også kan stille op med den fornødne faglige kvalitet i deres tilbud, i for eksempel akuttilbuddet eller i det lokale genoptræningstilbud. Vi skal altså sørge for at få hævet overlæggeren, men vi skal også sørge for at få gulvet med rundt i alle landets kommuner. Og den samme forventning har jeg til jer og sygehusvæsenet. Jeres samarbejdspartnere skal vide, hvad det er, I gør, og kvaliteten af det, I gør. Og her synes jeg, at jeg mangler nogle gange nogle konkrete bud fra jer på, hvordan I ser jer selv i det samarbejde, og hvordan vi løser de udfordringer. At I melder klart ud og fokuserer på, hvad I som samlet gruppe gerne vil, og mindre på, hvad I ikke vil. Det er jer, der kender almen praksis allerbedst. Og hvis I melder klart og konstruktivt ud, så vil I blive overrasket over, hvor meget indflydelse I som gruppe har på udformningen af fremtidens sundhedsvæsen. Jeg vil derfor også opfordre jer til at indgå sådan en form for sundhedspolitisk pagt med staten, kommunerne og regionerne om, at den systematiske bundlinje i det nære sundhedsvæsen skal hæves. Det kræver en respekt for hinandens opgaver og respekt for de andre. Det kræver kort sagt, at vi lytter til hinanden. Et af de områder, hvor jeg også mener, der er behov for, at vi bliver bedre til at lytte til hinanden, og hvor vi skal have fundet nogle løsninger, er jo i forhold til hele den decentraliseringsproces, som der blev lagt op til med lovændringerne i 2013, og som indgår i jeres overenskomst, som blev aftalt efterfølgende. Jeg kan forstå, at forhandlingerne om indgåelsen af praksisplanerne går meget trægt. Jeg vil gerne opfordre alle til at samles om forhandlingsbordet, og lytte til hinanden og finde nogle løsninger. Så kære formand, hvorfor ikke allerede i næste uge? Også i forhold til vores fælles dataproblemer skal der lyttes, og der skal også findes nogle løsninger. Det har vi alle sammen, men ikke mindst også patienterne, en meget berettiget forventning om, at vi gør. For mig at se, er det helt legitimt og nødvendigt, at de offentlige myndigheder, som i sidste ende har ansvaret for at forvalte skatteborgernes penge, skal have adgang til data med henblik på styring, planlægning og kvalitetssikring. Og det er også helt legitimt og nødvendigt med deling af data på tværs af sektorer i behandlingsøjemed og til forskning. Men det siger selvfølgelig også sig selv, at det skal ske på en sikker og betryggende måde, ikke mindst for patienterne, og det skal ske i fuld overensstemmelse med lov og regler. Det må der ikke kunne stille spørgsmålstegn ved. En anden af de fælles udfordringer, vi står overfor, og hvor vi også alle sammen må byde ind, er i forhold til at sikre rekruttering og fastholdelse
i forhold til at sikre lægedækningen, uanset hvor man bor i landet, fra Hanstholm til Halsnæs. Det er noget af det, der står højt på min og regeringens dagsorden, og problemstillingen har også allerede været drøftet på møder med jeres formand og formanden for lægeforeningen. Og jeg er sikker på, at en af måderne at sikre lægedækning på lokalt er også at få sat fokus på at etablere nogle stærke faglige fællesskaber og finde nogle gode samarbejdsmodeller på tværs af fagligheder. For eksempelvis i forhold til etableringen af sundheds- og lægehus. Og der findes jo heldigvis allerede nogle gode eksempler på, hvordan man har formået at vende tilbagegang til fremgang. For en uge siden besøgte jeg eksempelvis nogle af jeres kolleger i Skjern, hvor de lykkedes med at tiltrække og fastholde en gruppe af yngre læger, som de gerne vil arbejde sammen med andre læger og andet sundhedsfagligt personal, og hvor man har lavet en god lokal løsning under de givne vilkår. Så er Lars dernede, som I siger, når I skal beskrive Model Skjern. Det er ikke så ringe endda. Og nej, det er det ikke. Og det er et eksempel på den udvikling, som vi rigtig gerne vil være med til at understøtte. Det er også derfor, vi i finanslovsforslaget har afsat 800 millioner til, at vi i det kommende år har en pulje nu til etablering af læge- og sundhedshuse. Men lægedækningen i Danmark handler ikke kun om det, og heller ikke kun om rammebetingelserne for jer. Også de større sygehuses lægeforbrug bør indgå i de fremtidige initiativer. Man kan også sige, at der går jo faktisk hundredvis af færdiguddannede læger i almen medicin rundt på vores sygehus. Mange af dem kunne være jeres fremtidige kollegaer. Vi har i fællesskab en vigtig opgave, men det er omvendt også jeres opgave at være med til at tale faget op, så de kommende læger får øjnene op for de mange, mange kvaliteter, som der er ved jeres fag. Som jeg håber, at det fremgår af, hvad jeg har sagt, er udfordringerne mange, mens mulighederne til gengæld er endnu flere. Nogle udfordringer skyldes demografien, andre systemmangler, og igen noget skyldes forventninger, behov, der ændrer sig. Vi er fra regeringens side kommet med nogle bud på de løsninger, vi har behov for i fremtiden, og jeg håber også, at I kan se mulighederne i en forbedret indsats i forhold til mennesker med demens, den ældre medicinske patient, en forbedret indsats i form af en kræftpakke 4, en forbedring af kronikerindsatsen, mere sammenhæng for patienterne og en samlet plan for det nære sundhedsvæsen. I alle disse områder bør og kan I spille en meget, meget væsentlig rolle. Derfor brug dagen i dag og de nærmeste dage til at diskutere og formulere den fremtidige rolle for den praktiserende læge i vores fælles fremtid. For I er en helt central del af vores fælles fremtid, og vi vil jer i vores fælles fremtid. Vi er med andre ord helt med på jeres biopsykosocial-humanistiske og eksistentialistiske tilgang. Det håber jeg også står fuldstændig klart, efter I nu har hørt min og regeringens helt klare socialkonstruktivistiske, psykoliberale, neomultikulturelle verdensklasse tilgang. Jeg håber, I er fuldstændig med på, hvad jeg mener. Det var i hvert fald bare en anden måde at forsøge at sige på jer til, at jeg håber, I vil tage imod invitationen til et godt og til et konstruktivt samarbejde til gavn for sundhedsvæsenet og for patienterne i særdeleshed. Tak for jeres opmærksomhed og fortsat god lægedag.